Jamen, vi driver i virkeligheden tre hoteller. Munkebjerg Hotel og Hotel Opus Horsens i Horsens, og så Vejlsand Hotel inde i Vejle. Gør en stor forskel er ved, at vi overfladebehandler med produktet Titano, der konstant reducerer mængden af uønsket mikrobiologi på de overflader, som vi vælger at behandle. Den titanobehandling har betydet for os, at vi føler os sikre på, at der bliver bakteriefri på vores værelser og på vores toiletter. Derfor har vi valgt at koge alle hotellets værelser, alle toiletter og de steder. Altså, vi har jo selvfølgelig lavet lidt research på det og fundet ud af, hvordan det hang sammen. Ikke? Og har jo også stor tillid til, at det her det kunne være en ny vej at gå. Det er altid svært at være first mover i forbindelse med en eller anden ny lancering eller en anden måde at gøre tingene på. Men vi følte, at det her det var det helt rigtige. Både fordi, at det er skånsomt for vores personale, som faktisk var belastet af, selvom vi havde svanemærkede produkter, så var de belastet af dampe, som de gik i 6, 7, 8 timer om dagen i forbindelse med deres rengøring. Og det synes vi faktisk ikke er særlig sjovt, så vi har egentlig gået og let efter en anden vej at gøre tingene på. Og her er vi så kommet med en vej, hvor vi i virkeligheden kan gøre det meget bedre. Vi får et langt højere mikrobiologisk rengøringsniveau. Ikke vores rengøringsniveau var dårligt før, men vi har så fået nogle flere ting med ved at anvende PureTech. Inden vi foretager vores behandling af de udvalgte overflader, der foretager vi altid målinger. Hvad enten det er målinger for at se, hvor meget der forekommer af bakterier, eller vira, eller skimmel, så foretager vi altid måling for at se før situationen. Så behandler vi, og så foretager vi løbende målinger efter behandlingen med vores produkt. Ikke på nuværende tidspunkt kunne jeg finde på at skifte tilbage, hverken for pigernes trivsel eller for bevidstheden om, at vi har den her kodning, som gør, at vi holder alle de her bakterier og viruser tilbage, fordi man kan sige, at nu er coronaen for så vidt over, men nu skal vi til at lære at begå os i alle de her forskellige viruser. Og det tror jeg på kun bliver værre.